I aften er det nytårsaften, der er længe, længe til. Yeah! Dagen over alle dage på hele året. Det er lige godt, Grov. Vi er kommet frem dertil. Dagen, jeg glæder mig allermest til. Det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig godt. Jeg stod... I går, der så jeg Batman Nej. I går så jeg Batman and the Riddler. Og i dag, der så jeg Batman vs. Superman. Det var faktisk en god film. Og så så jeg i dag også Black Adam. Det synes jeg faktisk også var god. Det er bare underligt for mig, fordi jeg vidste ikke, hvor alle de superhelte de kommer fra. Alle dem, der var med i Black Adam. Dem ved jeg ikke lige, hvor de kom fra. De andre er der ligesom blevet bygget op til ved hjælp af deres egen film eller et eller andet den stil. Ligesom Wonder Woman, hun opstår i Batman vs. Superman. Og du ved ligesom Batman og Superman er selve titlen, så Wonder Woman hun lige pludselig dukker op også. At det er de andre over i Black Adam, jeg synes der var underligt, de kom ud af det blå. Man har brug for noget, og så... fordi der var i den der... Jeg har selvfølgelig ikke set Thor'en. Jeg har ikke set Thor'en af The Suicide Squad. Den har jeg ikke set. Den vil jeg faktisk gerne se. Den vil jeg faktisk også gerne se. Men jeg vil påstå, at de har nok en samarbejde. En forbindelse alle sammen. Men nu lader jeg mærke til, hey Black Adam, der kom Superman så til sidst og siger, jeg tror vi er nødt til at snakke sammen. Og det synes jeg er lidt mærkeligt, at Superman lige kommer for at sætte dagsordenen, eller hvad han nu har gang i. Det kan være, det er starten til, Justice League. Der er nogle ting, jeg ikke helt forstår i de film der. Det er nok, fordi jeg mangler nogen, tænker jeg. Men sådan er det, når man kommer ind på Netflix, så har de kun de film. For eksempel så har de Terminator 2, men de har ikke Terminator 1 eller 3, eller nogle af de andre. Jo, der var også nogle af de andre, men ikke sammenhængende. Og det er det, der irriterer mig grusomt. Hvis man ikke når at se dem, så hænger man lidt i vandskorpen. Det er altså bare ikke okay. Nytårsaften i aften. Det bliver godt, mand. Det bliver så godt. Så er nytårsaften rigtig i gang nu. Der er bare festlige skældskab herhjemme, det kan jeg godt sige, at folk ser bare hyggeligt helt vildt. Alle sammen på sofaen med mobilen i til hånden. Og her ser vi så bare at lave ingenting. Skal vi gå i bag? Jeg tror, det kunne være en god idé. Lige gå op og få fjernet det her. Men vi tager lige en time mere på sofaen. Så bliver det endelig nytår, nytår igen. Ja! Jeg har været oppe og friseret mig og set frisøren, jeg har barberet mig, jeg har været i bag, jeg dufter af en gris. Men, prøv lige at se, jeg skulle til at sætte mig i sofaen, ikke også? Hvad gør Kirsten så? Så springer hun op og hopper lige ind bag ved mig. Så nu har jeg sat mig på hende. Og der kan hun alligevel ikke være, det kan jeg godt forstå. Det er ikke en lille dreng, hun er med at gøre der. Så ser jeg Kirsten der. Nytår. Det er så godt. Nej, og så står der Happy New Year henover. Nej, hvor romantisk. Der er det svært romantisk, ja. Så mens mig og min datter, vi står ovenpå, og jeg er lige på vej ud af badet og sådan noget der, så siger det bare skraldbange for, så ved man bare, det er nytår! Det var ordentligt skraldbange, og det kom langt væk fra. Ja, yeah. Lad os lige tage en grov kigger på, hvad det egentlig er, jeg har købt. Jeg kan huske det. Er der åbent? Nej, der er ikke åbent. Nej, altså, jeg er nemlig ikke åbent. Der er ikke åbent. Se. En batteri. 3 raketter, 5 batterier. Det er små batterier. Jeg var faktisk lidt... Typisk når man sidder til at se ting på hjemmesiden, ikke? Så får man sådan lidt chok, når man står faktisk med det. Var det ikke større? Jeg regnede med, at det var sådan en ordentlig MF-batteri, der fyldte halvdelen af bagagerummet og sådan noget. Nej. Så det er fedt. Og så har jeg købt en junior sortiment, ikke? Med masser af snask i, så barnet kan stå og fyre en halv time og sådan noget. Og så har jeg købt et senior. Jeg kan ikke huske, hvad der er i, men det har jeg købt. Så det er godt nok. Der er sådan lidt forskelligt. En masse små faldskærmsraketter og sådan noget. Dillabop og nogle små fontæner og sådan noget. Så i princippet så burde jeg egentlig starte med at skyde af nu, for jeg er bange for, at jeg står til klokken sent i aften, og det gider jeg sgu ikke. Men nu får vi se, hvad tingene har at byde på her i DK. Delen hjemme, du. Jeg er godt nok lige, du. Så skal vi satse det ind. For det er nytår, og det er fedt, og det er fedt med nytår. Og det er nytår, og det er fedt. Skal lige se. Kan jeg se herfra, om bilen, bussen, den låser? Gør. Den er låst. Bare en sæt der og holder nytår. Ja, så lige med fingrene i næsten. Og så hunden er til her og nytår. Ja. Og det er det. Så er der ikke mere nytår for i år. Kan I have det godt? Hej hej. Hygge jer alt sådan noget. Jeg har kløet min næse. Når du kløet din næse, hvad fint gjorde jeg ved mit dankort i tui? Hvad fint gjorde jeg ved mit dankort i tui? Er det faldet nu i bussen? Jeg tænker lidt, at jeg giver min datter hendes pakke nu, så kan hun ligesom selv vurdere, om hun har lyst til at gå ud og skyde af, eller
om hun vil gemme det hele til senere, eller hvad fanden hun vil. Der var en juniorpakke herinde, hvis jeg ikke tager fejl. Der skulle gerne være nogle knaldperler og nogle ting, der sagde i, som hun kan benytte sig af. Så det går vi lige energi af. Men der er Kirsten. Godt nytår, dumbi! Yeah! Så fik hun nytårsgave. Ej. Og gider du åbne den? Jeg ved ikke, hvad der er i. Jeg har ikke pakket den ind. Oh. Jamen, jeg kan bare tage den fra dig. Nej, nej. Det skal ikke noget. Så du har brugt dig fra den. Jamen, far, jeg bare stress, når jeg skal filmes alt, så når jeg skal åbne. Du skal alt, ved du hvad, du åbner alle dine julegaver uden at blive filmet. Okay, der var øjet over det. Så lad være med at brugte dig, mand. Du brugte dig bare, uanset hvad jeg gør. Det var det ikke så. Det er ikke sådan, man åbner sin kasse. Jo, ja. Nå, så vi der et eller andet... Nej! Tak, far. Det bliver spændende at se, om hun kan finde ud af at styre det. Det er nytår. De siger, at vi skal se pænt ud. De voksne. De voksne siger, at vi skal se pænt ud, og det er nytår. Så må vi gøre det. Der er ikke andet for, men der kommer de helvede for det. Så har jeg forsøgt på et eller andet. Jeg ved ikke, hvor godt det blev, men det er et eller andet. Altså, jeg kan ikke se pænt ud alligevel, så det kan være lige møg. Og jeg tror nok lige, at jeg har spottet, at jeg har en plet der. Hvorfor er det altid sådan noget, man får øje på, når man har taget den ud af skabet? Har. Nå, det er sådan, min nyhedsaften kommer til at se ud. Og nok heller lukke blæser, så ser vi endnu mere lækker ud. Nej, så kan bare se, hvor stor fed mave du har, Brian. Åh, tak for det, tak for det, tak for det. Men risalemam, det smager godt. Ja, så. Så fik Rimm igen. Sådan. Se, den der står. Jeg mangler på den pop-up. Ja. Så er der sgu serveret, du. Hæstlig fest. Happy New Year. Hæstlig fest. Det er simpelthen bare fantastisk nytår. Vi har fået noget at spise, og det smagte godt. Det var den lille mav. Går der lige en time, så det var fra forretten her. Træretter som ny. Kan så skyde for at tælle, så du kan få det med på video. Skal du på glas? Nej! Pop i nye! Nej, vi skyder ikke med nogen, vi skyder bare på nogen. Den er det. Ja, der er jo ikke noget af dem her. Prøv at se, hvor festlig jeg blev der. Woo! Happy New Year! Kom. Nej! Happy New Year! Jamen, det var så den nytårsaften. Klokken den er 19.09. Så går vi i seng. Tak for nu. De gamle er ved at rydde op. Så hygge. Godt nytår. Nej, det er bare nogenlunde af de der slæske væk. Jeg må gerne ligge der. Det der irriterende. Vi skal bare lige have det der. Vi skal bare lige, og bare lige, og bare lige. Og så lige så de rydde det hele op. Bare lige have en regnet ud. Skål og godt nytår. Bare lige have en regnet ud. Her var god en. Så er der kommet til desserten. Yep. Den bliver lidt speciel, lidt anderledes. Ja. Fordi at den er personligt opdelt til flere. Hvor er den der åbne ting? Jeg kunne godt tænke mig, en den ligger nede på bordet dernede. Så vi har sådan bundgrunden i det her fænomen her. Is og meringues. Og så er der frugter. Så der er sådan lidt til selvbo i det også. Jeg skal have de her fantastiske... Jeg skal ikke alle sammen. Jeg skal have dem alle sammen, mand. Jeg er mega sulten, mand. Kan du ikke se, jeg ikke får noget at spise i flere dage? Okay, jeg sidder sur mave det lige nu, og det ser stadigvæk tykt ud. Godt nytår, så går vi i seng. Nej, nu bliver jeg godt ligge udenfor. Nå, nu kan vi godt ligge udenfor. Ej, happy new year! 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 Hej!
Nulle for nulle! Godt nytår, folkens. Børn, det her, det skal I ikke prøve derhjemme. Så er det sang. Så er der gang i, så er der gang i! Prøv jo ikke det her derhjemme. Det er veldig fjolle. Man skal ikke være det. Det er sådan noget, det er sådan noget man plejer at stå og bruge en time eller to på for orden, og det gider man bare ikke. Skal vi gøre det også? Det er bare, jeg synes ikke rigtigt, vi har noget jord at stikke dem i raffen. Jeg skal bare lige... Jo, vi putter lige kameraet væk. Vi har nogle bomberøg, vi skal lige have tjekket ud. Nej, så gik den ud. Måske vi skulle hente spand vand til det der år. Nej, det var godt vand. Der ligger sprut og gør ved. Klokken er 1:30, og familien er gået i seng. Jeg går også i seng. Min datter er på vej i seng. Kirsten har valgt at gå ikke længere end dertil. Så hun kommer ikke så langt i dag. Hun plejer som regel at fiste den i baghovedet. Nede i min hovedende, ja, lige præcis. Tusind tak for i dag. Vi ses i morgen. Sov godt. Nat, nat, og på gensyn og på genhør, og ses i nytår, alt det der. Godmorgen. Klokken 9. Normalt så plejer jeg først at være op klokken 7:30 plejer jeg at være op. Det er første gang, jeg har sovet længe. Mens jeg var her. Men jeg kom også sent i seng. Godmorgen. Jeg var smadret. Jeg er træt. Det var nyhedsaften i går. Færdig. Brugt. Slutbrudt. Så det var hårdt at vælge mig. It is hard to be a little mig. Det er godt. Det var hyggeligt. Det var stille og roligt. Det var ikke voldsomt. Der var masser af krudt. Og så er der oprydning. Den kommer i dag. Nederen. Men så er det jo. Det kan vi ikke om på. Yep. Men nu skal jeg lige lufte hundene. De står alle sammen. Eller Kirsten står stadigvæk herude og ser dusk ud også, selvom jeg har bedt hende om at kigge lygtepæde. Så står stadigvæk der og ser dusk ud. Som om, at hun ikke skal på WC, men det ved hun godt, det skal hun, for jeg kunne mærke på hendes mave, der var tyk rundt. Så er ingen tvivl om, at der er tisdagen. Hun glider bare ikke ud med det. Hun tror, hun skal holde på resten af livet. Jeg ved ikke, hvad der er galt med den hund der, men gerne har hun bare lyst til at slå en hård i hovedet og sige, tag dig sammen, og så få kigget nogle lygtepæde. Men det vil hun ikke, fordi hun er lidt buff. 1. januar. Januars udsalg. Nej. Tænker ikke der, nej.
Min hund, den er meget utilfreds med verdenssituationen lige i øjeblikket, fordi den er fået jagt på. Og det er faktisk ikke engang en jagt, det er en body stocking, fordi hun er rundt. Hun blev klippet her den anden dag, ikke også? Og det var træls, fordi der kom vi lige lidt for tæt på understillet dernede. Og det vil sige, at så går hun og slikker i det. Hun er ved at slikke det til blodet nu, og så fandt min mor lige en body stocking til mig, som vi kunne putte på hunden. Og hun er ikke begejstret for det. Hun stod sådan helt fuldstændig stiv i kadaveret. Men nu er min datter jo taget og barn og hunden og rende rundt med, så lige nu der kan vi ikke rigtig gøre noget som helst. Der var min hund. Så står hun der, og det er det der, hun gerne vil, og det får hun ikke lov til nu. Nu kan du kraftedeme lære din lille lort ud, man. In your face, man. Så kan hun lære det. Men hun stod bare sådan helt lige før. Hvad fanden er det for noget, du har givet mig på, man? Hvad har du lavet? Det er sindssygt, man. Bare for det ordentligt, lad den kutfælde lidt være. Så sidder vi her gudjø med igen. Får jeg? Ja, vi skal nok spise. Mit barn, hun får noget, vi har set en gang før i ugens løb. Hun vil gerne have rester, fordi det, der er serveret i dag, det brød hun så vist ikke lige om. Og det glæder jeg mig til. Så det er hamburg, grønlangkåls sovs og brunede kartofler. Du må prøve at smage det, hvis du har lyst. Det smager. Jamen, jeg glæder mig allerede. Så er der serveret. Det. Jeg skal hilse at sige fra kokken selv, at det smager kraftedeme godt. Låner lige. Ja, det er godt. Og så forsøger mit barn lige at gøre spor til. Det går ikke så. Det går rigtig godt. Det smager lidt for sødt, synes jeg. Underlig barn. Jeg glæder mig. Så kører vi lige portion nummer 2, men det her det er ren brune kartofler. Den anden det var med kø. Nu skal vi lige se, om der er plads til kø. Nej, fordi Raffen han plejer at sige 6 kartofler, 2 frikadeller. 5 kartofler, 1 frikadelle. Der har jeg fået rigeligt med kartofler i hvert fald, det er helt sikkert. Det meste af dagen i dag er foregået på sofaen. Vi har slappet fuldstændig af, vi har fået noget at spise og alt det der, men der har bare ikke været noget at vise. Sidde stille og roligt, set noget X-Factor, set noget film, set noget Jeopardy, set noget omkring dronningen og hendes tilbagetræk om 14 dage. Så nu går jeg i seng sammen med Kirsten. Og så er der hjemmetur i morgen, hvor jeg skal herover og hente bussen også. Jeg har en taxamand, der måske er sød og vente på mig derhjemme. Så det er sådan set det for i dag. Så starter vi en hjemmetur i morgen. Sov godt. Vi ses i morgen. Så vi har fået noget at spise. Vi er ved at tage bord, eller har taget bord. Jeg har pakket bilen, og jeg har været i bad, og klokken er snart 2 eller sådan noget andet. Og der er ikke sket ret meget i løbet af dagen. Jeg har ikke rigtig noget at melde ind, anden. Vi snart kører herfra, og når vi kører herfra, så er det på vej ned til færgen, og så færgen over. Og så er vi på vej hjem. Det har været mega hyggeligt her på Dangla Brøndal. Hej. Den hedder også Emma, den der. Men det er ikke min Emma, fordi så er den godt nok krympet lidt i vask. Godt, jeg har fået kransekage med hjem. Det fik vi ikke spist nytårsaften. Vi har jo simpelthen fået alt for meget mad bare generelt herovre. Det er lidt frygteligt, men det er rart. Det er godt. Jeg smider lige bagagerummet. Sådan der. Der er lige plads der. Hvor er min hætte, tror jeg, henne? Den ligger der. Godt, der er styr på styret. Det er ikke skidt på styret. Det er dejligt sådan noget. Vi sigter mod færgen. Min datter og jeg er holdt dernede på havnen et lille stykke tid. Vi skal afsted 14.50, og den er nu 14.37. Jeg har en meget dukket bil, og jeg tror ikke, jeg kan nå at komme ombord på båden, hvis det er, jeg ikke kan se gennem ruden. Så skal jeg sidde med hovedet ud af vinduet, og det regner helt vildt. Det er bare træls. Så jeg overvejer lidt, om jeg skal starte bilen for at få det ro dukkende ruden. Men igen, det ødelægger så også den der kørekilometerstand, man har. Ikke? Det er lidt noget puls. Der ser sig glo telefon, og hun ser her om bagved og laver ingenting. Eller også det om bagved. Det er det, der foregår lige i øjeblikket. Det er ikke voldsomt. Nej, jeg ved det godt. Det var den sejltur. Den vil være over. Vi bliver sendt i bilerne. Yay! Så skal vi snart af. Og så er jeg bange for, at jeg kommer for sent til min aftale. Og lader jeg selvfølgelig ikke mærke til, hvornår det egentlig var, vi skulle være i havn. Men der kommer til at gå nogle minutter også til at komme ud herfra jo. Og vi er et kvarter forsinket i overfarten. Det kan jeg vel ikke engang se længere. Nej, billetten den er smuttet. Jeg har sendt den til, AG, så der må den vil være. Hvornår skal jeg hente dig? Så er han arm på. Og skal lige se. 16.10 skulle vi vende, og den er 13.10. Nej, den er 16.13. Du sagde 13.10. Ja, 16.10! Skulle vi have været der, og ja. Den er 16.13. Og den er 16.13 nu, så vi er 3 minutter forsinket pt, og vi er ikke i havn endnu. Så der er vi alt lige...
Vi var kvarter forsinket derovre fra, så de havde bare hentet noget. Vi havde hentet noget på turen. Og man kan da skrive til Timmy Taxi. Nej, tænker du? Jeg bliver lige nødt til at smutte, for jeg skal lige sidde og regne lidt på under. Men vi er snart af båden, forhåbentlig. Det tog en krig om at komme på, mand. Det var godt nok irriteret over. Og folk, de kørte ud. Sådan en bil ad gang. Vi plejer at komme ud tre biler. Tre spor ad gang. Dengang, da vi kom ud og kom med båden. Det tog ingen tid om at få den tømt. Jeg aner ikke lige, hvad delen folk, de er gang i herovre. Derovre på Sjælland. For det er der, hvor vi kom. De kom. Nul. Ja, der er bare noget. Så jeg er over i bussen og har fået, er ved at hente den, sådan set. Jeg var så heldig, at der var en chauffør, som jeg har sagt tidligere, der var så flink at hente mig. Så det er jo altid noget. Det er jo altid noget. Spænding afbrudt UK. Og vi skal have et kort i også. Jeg var så heldig, at han gad at holde og vente på mig. Jeg var, hvad var jeg, 3 minutter forsinket eller sådan noget andet. Det var ikke jordens undergang, sagde han. Så det var okay. Men igen, jeg har så også kørt som åndssvagt op ad motorvejen. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke presset folk. Jeg har ikke ligget og provokeret eller noget som helst. Så det er ikke helt galt. Men igen, det er heller ikke det fedeste. Jeg skal ligge der og provokere folk og sådan noget, og køre røden og alt muligt. Hvem fanden har været i min bus, mand? Jeg tror, der er en, der har kørt i min bus. Jeg føler, der er en, der har kørt i min bus. Men jeg er ikke sikker i min sag. Men jeg er nødt til at køre over og få tanket. Fordi jeg har ikke noget. Jeg har 4 streger tilbage. Nej, det er rigtigt nok. Der var nede på 1 streg sidst, jeg var på vej. Hvad var det, det var? Hvordan var det? Der var et eller andet med, der var 1 streg tilbage. Eller 1 streg fra ved halv. Og så blev den halv, dengang det havde kørt ned til Hobro og tilbage igen, selvfølgelig, ja. Og så er den blevet 1 streg under. Så den er nede på 4 streger, jeg kører over tanker. Så er der styr på det skidt, og skidt på det styr. Lupper. Og så kører jeg hjem til min datter, og så skal vi finde ud af noget aftensmad. Og ja, jeg tænker gylden måde, for jeg gider saftshusen ikke stå i køkkenen. Jeg skal huske at tage mad op, når jeg kommer hjem, så vi kan få noget at spise i morgen. Læber 6. Jeg smutter over til tankanlægget og får tanket skidtet. Jeg har fået hentet bussen, jeg har fået tanket bussen, jeg har fået bussen sat herhjemme, og så er jeg også kommet hjem, så jeg er sådan set ved at tømme min egen køretøj. Så tror jeg nok, at det er i dag, at vi skal ned og ordne piller. Min medicin, kan jeg mærke. Og så skal vi ned i Hobro og kigge på noget til noget middagsmad og noget mad i det hele taget, fordi vi er jo ikke. Det der skal ud. Det der skal højst sandsynligt også ud. Jeg turde ikke sats på det der, at det ikke er levende, eller det ikke er ved at være tæt på levende. Så ryger også ud. Så har vi noget mælk. Men det er ikke over dato. Jeg ved det ikke. Og vi skal lige kigge på et eller andet, så der er noget spiseligt i huset i stedet for det pjat her. Og så skal jeg huske at tage noget, op i morgen. Jeg er godt nok træt, men jeg har også glædet mig til at komme hjem og sove i egen seng. Det må jeg aldrig tilstå. Det er ligesom, der er bare ikke noget bedre end den seng, man selv har. Den seng, man sover i. Den man er vant til at sove i. Jeg tænker ikke, jeg har så meget mere til jer. Jeg har nok egentlig ikke. Jeg tror, jeg tabte et eller andet ombord på båden. Det tror jeg i hvert fald, jeg har. Ikke sikker. Så var der lige mine skjorter og mit pilletui. Det skal jeg også lige have med ind. Fordi jeg har haft en alarm, der er gået af 3 gange nu. Det skal jeg også lige have inhaleret. Og så siger de, der kommer snestorm. Det bliver trials. Gider ikke snestorm. Gider godt sne, men gider ikke sidde fast. Jeg tænker bare, jeg lukker den her og siger tusind tak for det i aften. Tusind tak for denne gang. Tusind tak for det gamle år. Velkommen til den nye. Hold den flyvende. Zzzz.